Jeg brænder for det tyske mindretal. Det gør jeg. Jeg hedder Carina Heimann, jeg er 44 år, og jeg er skoleleder på den tyske skole her i Rødekro siden februar 2018. Jeg bor i Tarstrup, det er i nærheden af Flensborg, på den tyske side af grænsen, men jeg er opvokset i Padborg, og som del af det tyske mindretal. Altså, som barn lagde jeg faktisk ikke mærke til, at det var noget unikt. Og det er en stor gave at være en del af det tyske mindretal. Og grænsen eksisterede heller ikke sådan rigtigt for mig dengang. Jo ældre jeg blev faktisk som teenager på et eller andet tidspunkt, så kom det i tankegangene om det, at det er ikke normalt alligevel. Altså at være en del af et mindretal. Og også især her i grænselandet, fordi der findes jo mange mindretal over hele verden. Og de har det jo ikke alle sammen lige så godt, som vi har det. Altså, min mormor for eksempel boede jo i Flensborg, og min farmor i Padborg. Sådan krydser man jo grænsen hver dag. Altså, allerede som barn var det ikke sådan rigtig bevidst. Altså, man vidste jo, man skulle vise pas, og hvis man rejste frem og tilbage, men det var noget, man gjorde. Jeg brænder for det tyske mindretal. Det gør jeg. Og for sprogene. Selvom jeg ikke tror, at det eleverne er så bevidst om det, at vi hopper frem og tilbage i sprogene. Selvfølgelig står det tyske sprog her på skolen i centrum, men hvis det er noget, man skal tage på dansk, eller noget, man skal snakke om, altså jeg taler også sønderjysk til forældrene. Det kommer lige an på, hvem det er, man taler til. Børnene får en meget, meget bedre fremtid, tror jeg, fordi de opvokser med to kulturer og to sprog. For eksempel holder vi den 6. december Nikolaustag, som man plejer at gøre i Tyskland, samtidig med, at vi den 13. december selvfølgelig har et Lucia-optog. Jeg er heller ikke sikker på, at eleverne sådan rigtig ved, hvad deres forældre gav dem med på vej. Hvis man er opvokset i et tosproget læringsmiljø og arbejder sådan, som vi gør her på skolen, også ved siden af i børnehaven, så er det ikke noget, man gør sådan bevidst på den ene måde. Og samtidig ved man jo helt præcis, hvad det er, man gør og hvorfor man gør det. Men man skifter og hopper frem og tilbage. Et eksempel fra min matematikundervisning i børnehaveklassen. Vi snakkede om trekanter og firkanter. Og faktisk først, da eleverne sagde det, opdagede vi i fællesskab, at i det danske sprog taler man kanterne. Tyskerne taler altså spidserne. Det havde jeg aldrig lagt mærke til. Og jeg er allerede 44. Så er det nogle små elever i børnehaveklassen, der siger sådan noget. På vores skole er der en god blanding af lærere. Altså vi har en lærer, der kommer fra det danske mindretal. Vi har nogen, der kommer fra det tyske mindretal. Så har vi nogen, der kommer fra det tyske, altså fra den tyske befolkning. Og så er der nogen, som er rent ud helt almindelige danskere. Og arbejde hos os. Og det er også det, eleverne møder ude i realiteten til hverdag. Så det er godt, de allerede har mødt det på skolen.